du ikke også en bror, du skal finde på en asyl? Nogen, der vil bare lige lave os sauna! Hvad skete der? Hvis jeg må spørge. Hallo? Isabel? Jeg tror ikke, jeg er typen, man bliver kærester med. Ja, måske hvis man er psykolog. Au! Det vil nok være en ret sjov case. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Hvis du skal med ud og dykke, så skal du også fortælle om den nat, når min storebror døde. For jeg ved, du var der. Aftale. Og det sker jo nok en dag, at jeg tør give op på stregen, men nu er jeg langt fra alt, hvad jeg kunne stole på. Og man ser altid venner forandre sig, så lad det ske, man flyver først, når man har lært det gå. Du har ringet til Mathias.